F. Første gang i over 26 år, at Hvidovre de spiller en hjemmekamp i Superligaen. Men nu er vendetiden altså over for Hvidovre. De tager imod. Sidste hed Superliga her, så var det mod OB. På et tidspunkt, hvor de var rykket ud af Superligaen og vandt 4-3. Lad os da håbe, at vi får i hvert fald en lyser. Bejmo kommer med. Mølgaard med udvendigt. Får den her. Tobias Mølgaard. Madsen, det går det ikke at spille. Det er klasse, det der. Det er et fantastisk mål. Sat op. Og Patrick Mortensen, der ikke har de store problemer med at bringe gæsterne foran med 1-0. Her ser vi en super boldopgang fra gæsterne. Eller Michael Andersson ind centralt, og så får lov til at sætte spillet derfra. Det gør de altså her. Flot 1-2 med Mads Mille Madsen, og så Bejmo, der bare lægger den ind til en fuldstændig fri Patrick Mortensen. Et af de lettere mål på kontoret for ham, men han er, hvor han skal være. Og fra start til slut, fremragende opspil af AGF. Hårdt ind til TK. Thomas Christensen, som så kan sætte scenen for de andre spillere. Smidler måske kan sætte den op her til Tobias Thompson. Og så får vi den første farlige afslutning fra Hvidovre her efter 57 minutter. Hilsen af Fredslund faktisk der. Går ind med hans højre fod ind på Michael Andersons venstre fod. Bæk. Afsluttet. Men igen, ikke inden for rammen. Næsten afslutning, og der får vi så en afslutning inden for rammen. Bæk med et godt løb i dybden, og mulighed her måske kan ind og skabe som pladsen. Tobias Bæk over til venstrebenet. Knudsen, der ikke rigtig kan komme ind til bolden. Det er nu præcis aflevering fra Bæk. Får den tilbage her, Tobias Bæk. Bare ved siden af bolden, og slet ikke glider den her. Kæmpe fejl, og så afleverer de simpelthen målet, kan man næsten sige. På en tallerken til AGF her. Hvidovre forsvaret, og det bliver straffet. Lukket og slukket først. Den aflevering, han stikker i dybden til Magnus Knudsen, og så er det kikset spark, og så er der stor forvirring om, hvem der skal ud og tage den mellem Djukic og Gjertsen, der ikke får hakket den væk. Prøv at se her. Ja, han vil have, at Djukic skal komme ud af målet. Det gør han så ikke. Kommer han så alligevel ud, og så er det for sent, og så ender bolden altså hos fødderne med Magnus Knudsen. Det er vigtigt selvfølgelig for Magnus Knudsen her, han får scoret. Det er 22-årige nordmand. Ui. Bakket på mål der. Ja, det er frisk nok. Godt nede af Andreasen. Kommer fri. Spil med en afslutning. Ja, ja. Gjertsen ligger den fint af. Kommer ind i boksen. Bakken på tværs her. Godt. Ja, hvorfor ikke Saxes bak? Fra Gjertsen. Det er meget frækt. Ja, det er det. Jeg tror faktisk, det er Mathias Andreasen der. Ja, det er Andreasen her. Det er synd. Der lige for forsøgt måske at kunne skabe lidt liv i kampen igen. Udmærket forsøg der. Lige før, jeg siger, han ikke når den. Pick up 40, hvis den er inden for rammen. Til Uwe Røsler og AGF. Mod et Hvidovre IF-mandskab, der altså ikke kan klare sig med alle de skader, de har i øjeblikket. Og jo altså